Hej, det er Kompina, og velkommen tilbage til Happy Room med glade Frederik, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lidt så vidt her for min. Den er rigtig, rigtig god, tror jeg nok, fordi jeg har vist nok fået ud af, hvordan vi laver den her Upside Down Goblin. Der en, der skrev til mig i kommentarerne, at det kunne være, at du skulle prøve med den her Gravity Changer. Og ved du hvad? Det lyder som en awesome idé. Selvfølgelig skal vi prøve med Gravity Changer. Vi kan starte med at se, hvordan den fungerer, sådan jeg kan ikke huske. Og så, okay, så vender den sig om der. Okay, så det giver mening, tror jeg. Nu skal vi bare finde ud af, hvordan vi får vendt goblinerne om. Ikke også? Så jeg tror, nu prøver vi bare... Nu prøver vi os bare lidt frem her. Hvor er de henne? Der. Der. Nu prøver vi os bare lidt frem. Hvis nu sætter jeg to her... Har vi vendt? Vi har ikke vendt nogen nu. God damn it! Hvad nu, hvis vi sætter dem hernede? For jeg tror, de skal skyde senere. Nu! Upside down goblin. Hvorfor skød? Hvorfor var det ikke der? What? Du kan... Jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke, hvorfor det ikke virker. Jeg forstår ikke, hvorfor det ikke virker. Den, jeg tænker, de skal skyde, når denne her er aktiveret, ikke også? Så hvis nu... Okay, vi prøver noget andet. Vi prøver noget andet. Vi sætter en... Jeg skal have fundet ud af det her. Det går mig sygt meget på. Jeg ikke bare har styr på det, mand. Sådan der. Okay, så ser vi, Gravity Changeren kommer til at være... Her. Og så Upside Down Goblins, ikke også? Så kommer han op her igen. Nej, hvad der, vi sætter den her. Vi sætter den der, så kommer han op her igen. Og så burde det hele være Upside Down, ikke også? Der. Okay, vi har gjort noget nu. To af dem er Upside... Okay, vi har gjort noget nu. Vi har gjort... Sådan... Noget virker. Noget virker. Er vi ikke... Okay. Så nu har vi styr på sådan grundlæggende bag... Tror vi. Hvad nu, hvis vi sætter dem til at... jeg er ikke vild med den her challenge. Jeg er ikke vild med... Vi har ikke nogen af dem her. Vi har to af dem her. Wow. Okay, den her tager vi. Fire guns. Vi har ikke prøvet den her med... Vi har ikke prøvet den magic wand. Vi tager en til gang. Magic wand kommer efter, vi har lavet den her dumme sjover. Vi også sat den her. Den her. Okay, nu har vi lidt af hvert. Ja, så skal vi ikke bare have masser af gobliner nu. Tror ikke bare, det er det, vi skal have nu. Masser af goblins. Så mange vi kan. De koster ret meget jo. Så mange kan vi faktisk ikke have. Sådan. Det er max. Så er det nu. Det var det. Vi gjorde noget. Jeg tror, vi skal have flere gravity inverters. Jeg tror, det er det, der er problemet. Vi skal have flere gravity inverters. Og hvor meget var det nu, de kostede? De koster nada. De koster ikke en døjt. Så det er finere. Tror sådan den er måske. Så er det. Skal det være på samme tid? Det skal bare være i... Dammit. Vi er tæt på. Vi gjorde det. Jeg troede ikke på, at vi ville gøre det der. Det må jeg ærligt erkende. Jeg troede ikke på, at vi ville gøre det der. Men vi gjorde det. Han har også mistet et ben. Vi gjorde det. Nice. Detonate 50 Mindtroll Dummies on a maze. Hvordan skal vi nogensinde gøre det? Okay, tear off body part with a magic wand. Det giver mere mening. Fordi nu har vi magic wand. Lad os lige prøve at se, hvordan magic wand fungerer. Okay. Ja. Er det sådan, det fungerer? Okay. Fint med mig. Altså, det skal ikke høre noget for mig. Så sætter vi nogle flere blokke. Hvor er det, vi har blokken igen? Blok D. Må det ikke, vi kan sætte... Tror ikke, vi kan sætte magic wands på den? Finder det med nu? Ja, yes, sir. Så er der en flere... Okay. Tror jeg, det her er nok? Tror jeg, han mister noget nu? Finder det ud af. There we go. Den var ikke så svær. Okay, 10 seconds of damage to a dummy from a magic wand. Så vi skal gøre 10 skade på ham i 10 sekunder. Hvordan ser det ud, hvis vi bare kører den her? Den virker jo her, men holder den i 10 sekunder? Altså spørgsmålet, det kommer man ikke til, vel? Det kommer man ikke til. Men hvis han hele tiden rører herover, så burde vi vel bare kunne sætte nogle magic wands sådan her, ikke også? Tror ikke, det er lige præcis det, der skal til? Los, så rører han derovre igen. Dammit, det gjorde han ikke den her gang. Så når jeg har gjort det den gang, så tror jeg, vi har haft den. Prøv lige igen. Ellers så tror jeg... Okay, nu rører den en helt anden vej. Hvad sker der? Hvorfor er det ikke sammen? Men prøv at se, hvor meget skade vi gør.
med magic wands. Okay, vi skal bare flere magic wands, tror jeg. Lad os lige rydde den en gang. Lad os lige rydde den en gang, og så bygge et rigtigt happy room. Fordi et rigtigt happy room indebærer selvfølgelig, at der er nogle trampoliner. Han kan hoppe rundt og have det sjovt på. Så er det jo ikke rigtigt happy room, vel? Der skal også være nogle edderkopper rundt omkring. Fordi edderkopperne kan vi godt lide. Jeg tænker, vi prøver. Jeg kan ikke finde ud af, hvordan. Vi har også nogle challenges med de her shields. Lad os bare prøve at sætte nogle shields rundt omkring. Vi har også hjulet. Det skal vi også have leget med i dag. Yeah! Og vi har nogle bomber. Bomber altså. Hvis du er i tvivl om, hvad du lige skal sætte, så sæt nogle bomber. Sæt nogle boom-booms. Fordi det kan vi altid bruge masser af. Sådan der. Og så skal vi have. Hvad er det? Sæt nogle. Det er fint. Okay, hvad er det, vi prøver på? Det er magic wands, vi skal have gang i. Okay, alle sammen slap af. Jeg har ikke glemt. Det er fordi, jeg har glemt magic wands, vel? Vi skal bare lige have dem. Rundt omkring. Det er. Sådan der. Er det 10 sekunder i træk, er så spørgsmålet. Fordi det kunne godt være, at vi laver det nu. Kom så, so close. Nej, det var så tæt på. I så selv, hvor tæt på det var. Ja, nu sker der selvfølgelig ikke noget. Det var sygt tæt på. Okay. Hvis vi nu lige fjerner dem her, så han ikke sidder fast rundt omkring. Men i stedet for sætter nogle flere magic wands rundt omkring. Okay, det var alligevel ikke mange. Kan vi lave en til mig? Kan vi en? Ja, du. Det kan vi ikke. Koster 560. Wow. Koster knaster med sådan en her. Okay, sådan den der. Og så lidt flere boom-booms. Fordi, hvorfor ikke? Sådan, vi er klar. Okay, det må ikke slippe ham. Hvis de der magic wands slipper ham, så starter han forfra. Så starter han selvfølgelig forfra. Alright, men lad os bare lige prøve at se, hvor meget damage vi gør her. For jeg tror, vi kan gøre ret meget damage. Sådan, vi skal op og have den her. Hvor der er. Den klarer vi nu her, gør vi ikke? Så gør vi det. Flere boom-booms. Sådan den her. Det er alt sammen super. Han har ikke noget hoved. Han har ikke nogen ben. Vi har gjort det. Nej. Nej. Så det der øje, vi ikke var stoppet der, så havde vi fået den. Okay, 9000 damage. Rekorden er helt deroppe. God damn it. Jeg vil helt vildt gerne lave den her magic wand ting. Hvad skal der ske, mand? Okay, vi er nødt til at bare have nogle flere af dem rundt omkring. Så der er sådan en form for overlap. Sådan, vi kan ikke engang købe en til. De koster sygt meget, de her. Lad os prøve det. Prøver. Kom, du skal væk derfra. Vi gør det den her gang. Jeg kan mærke det. Yes! Det var bare det, der skulle til. Sådan, jeg tror ikke, vi kommer til at gøre max damage på den her. De gør ellers sygt meget damage, de her wands her. Så vi kunne godt lave noget rekordforsøg bare med dem måske. Stopper den der. Fordi de gør, ved du hvad. Vi prøver lige at lave et rekordforsøg med wandsene. Det gør vi. Wands. Muligvis kan de ramme der, jeg er ikke sikker. Vi prøver bare lige. Det kunne være, han ender her, jo også. Det kan være, du ender der, Frederik. Det er et godt sted at hygge dig. Hvor blev det af? Wands. Okay, masser af wands. Betyder det, at vi laver rekordforsøgene? Fordi prøv at se, hvor meget damage vi gør. Okay, men han kommer selvfølgelig ikke særlig meget rundt. Men prøv at se, hvor meget damage vi gør. Hvis vi lige kunne holde ham i midten noget tid, så ville der være 6 mere, der kunne skyde på ham. Hvordan kan vi ikke det egentlig? Er det ikke bare at sætte en mace eller sådan noget? Lad os lige fjerne den her. Ikke bare sætte en mace her. Har vi ikke gjort det nu? Hvad, vi sætter en mace? Sætter flere maces i tilfælde af, at han kommer fri. Har vi ikke gjort det nu? Fordi det der, det er Harry Potter style damage. Er du sindssyg, mand? No, det er sådan set. Okay, vi slog rekorden. Det var nice, men vi kom ikke op og lavede den der. Okay, det er også lige meget, fordi nu kan vi komme videre til nogle af de næste challenges. Der er 50 Mindful Dummies and a Maze. Der er Use Up a Wheel. Vi har ikke prøvet. Undskyld. Okay, vi har ikke prøvet det her wheel endnu. Så lad os lige se, hvordan det fungerer. Han lander der. Ja. Ja. Okay. Det er ikke meget skade, vi gør på ham, vel? Men vi skal use up a wheel.
Det er det, vi skal. Så vi skal bare sørge for, at han kommer tilbage igen lige nu. Okay, det burde vel ikke være noget problem. Er det ikke bare at gøre sådan her? Sådan, måske endda sådan der. Får vi ikke used up a wheel nu? Okay. Ikke hvis det der skal... Sådan! Used up a wheel! Det var ikke svært. Det var ikke svært. Og så er der 3000 damage while dummies on a wheel. Den kan vi klare på... Den kan vi klare samme hook her. Fordi 3000 damage, det er... Nada. Det er nada. Det kan vi sagtens. Hov. Hallo? Det kan vi snilt. Det gør vi nu, tror jeg. Er jeg klar? 3000 damage while dummies on a wheel. Ikke noget problem. Sådan. Ikke noget problem. Det kan vi sagtens. Det er pænt easy. Vi gør meget skade på ham. Okay, vi kunne... Okay, lad os lige holde fast i det der. Lad os lige prøve bare... Kan vi få flere wands til at ramme ham, mens han er der? Fordi de her wands giver sygt meget skade. Det er... Mange penge er tilbage. Vi har til to mere. Er det ikke her? Vi har faktisk til en mere. Er det her? Har vi det nu? Slår vi rekorden nu? Slår vi også rekorders nu? Bestemt ikke afvise, at det er det, vi gør. Og så meget skade, vi gør. Nå, det kørte så godt. Hvis han lige kørte den rundt til. Ved du hvad, det tror jeg, vi har. Hvis vi kører den igen her. Hvis vi kører den igen, så tror jeg, vi har den. Fordi det var bare et spørgsmål, om han ikke landte på den der, og så røg op igen. Se bare det her. Så I det? Vi gjorde det. Ny rekord, og jeg skal komme efter, at vi unlocker et nyt våben, ny record, og alt muligt stof. Jeg ved ikke, hvad vi unlocker et eller andet sygt. Vi har snart gennemført det her. Miscellaneous. Gravity now can choose the direction. Det ved jeg ikke helt, om vi skal bruge fireguns. Jeg kan ikke helt se, hvad vi skal bruge det her til nu sådan. Så skulle det være... Høh, 100% mere damage. I don't know, de her har gjort meget skade. Lad os lige tage dem, vi kan altid respec senere. Lad os lige starte forfra og kigge på, hvad vi har udfordringer nu. Pierce a dummy with a shield 20 times in a second. Den havde vi svært ved, den har jeg ikke forstået. Den her, throw a dummy 15 minutes, den er også svært ved. Men detonate 50 mind walls dummies on a maze. Det ved jeg ikke, hvordan vi umiddelbart skal gøre. 50 miner, det er sindssygt mange. While dummies on a maze. Lad os lige prøve at se, hvad gør den her hø? Okay, den skader han bare, når han rører igennem den. Okay, den er lidt... Okay, jeg ved ikke helt, hvad den er. Den er der ikke også. Den er der. Den er, skal vi selvfølgelig også have, tror jeg. Denne her... det er... Den er med 50 boom-booms, mens han er stokker der mest. Jeg ved ikke engang, kan vi overhovedet have 50? 50 af dem her, hvor meget koster det? Hvordan skal jeg aktivere 50 af dem her, mens han er på en maze? Altså, der er ret mange nu, ikke også? Men stadig, ikke også? Vi fjerner den der. Den kommer vi ikke til at bruge. Vi skal bruge flere boom-booms her. Mange, mange flere boom-booms. Sådan der. Og så mazes. Så rører jeg ned her, og så må man kunne sidde fast et eller andet sted. Der måske, eller der, eller sådan noget. Altså, prøv at se. Jo, vi detonerer der nogen. Alt sammen fint, men... Hvordan skal det nogensinde lade sig gøre, det her? Hvordan skal det nogensinde lade sig gøre? Det kan jeg simpelthen ikke se for mig. Men lad os prøve lidt. Lad os prøve lidt. Vi sætter nogle flere mazes rundt omkring. Bare så han sidder sådan og er mere fast. Det kan være, det skal til. Ja, og så op og sidde fast et eller andet sted igen. Jo, vi er halvvejs nu. Vi er langt mere end halvvejs. Okay, men nu dør den selvfølgelig der, fordi han ikke... Okay, så svært er den måske alligevel heller ikke. Men 50 mines... Er der overhovedet 50 mines her? Jeg tror ikke, der er 50 mines. Prøv lige igen, bare lige for at sige... Sådan. Vi er allerede halvvejs jo. Og så ender han der igen. Okay, han ender derovre igen. Så vi kan godt måske fjerne noget af det her. Og så sætte en... Nu sætter vi den her, ikke også? Men lige snart vi sætter den, så kommer der til at være herover han er i stedet for. Det er stenbombesikkert. Det er minesikkert, som man siger. Sådan den der. Er I klar til at se, at han ender herover i stedet for nu? Det er 100%. Jeg sagde det! Okay, heldigvis er den der. Okay. Ej, jeg stoppede den. Den kørte stadig videre. Ej, hvor dumt. Okay, nu ender han herover igen, ikke også? Det var kun den ene gang, han endte derovre.
masser af boom-booms, men han skal være stuck på Maces, altså lige meget. Goddammit. Goddammit. Hvorfor virker det ikke den her gang? Der er for meget random element i det her. Der er alt for meget random element i det. Det gør det super svært at sådan finde ud af, hvordan der vledes. Okay. Ja. Okay. Ja. Altså, jeg vil ikke afvise, vi laver den her gang. Vi er i hvert fald tæt på. Hvis han lige kunne ende på den der maze, der kunne Hvis han kunne... Ja, okay. Nej, nu laver vi den ikke. Nu laver vi den ikke. Dammit. Okay. Tæt nok på, men stadig ikke helt godt nok på. Men prøv at se, hvor meget skade vi giver alene med bomberne maces. Det er en meget god taktik, tror jeg. Goddammit. Okay, det vi har tænkt os med denne her er at lave 8000 skade, mens han sidder fast i loftet. Det håber jeg lidt kan lade sig gøre. Jeg tænker, vi sætter nogle af dem her. Okay, det var så det, vi kunne. Alright. Så det er så spørgsmålet, om det kan lade sig gøre nu. Se, giver 8. Well, dummy stuck to the ceiling. Okay, stuck to the ceiling, kom, var det ikke med dem der? Ej, jeg har gjort det forkert. Goddammit. Altså, vi lader den lige køre, ikke også? Fordi, som I ser, så laver vi pænt meget damage. Det var fedt, hvis han røg over i den anden side også. Dammit, stopper han derfor? Wow, det var helt meget, kunne have gjort over den anden. Okay, vi kan fjerne sådan en blok af gang her. Okay, stuck to the ceiling, det var meget ikke dem her. Kan vi så konstatere. Det skal formentlig være med edderkopperne, tror jeg. Er det ikke den eneste måde at få dem stuck to the ceiling på? Vi kan jo prøve at se, hvordan skulle det lade sig gøre? Jeg ser det. Masser af edderkopper. Masser af edderkopper. Det er det, vi skal have. Masser af edderkopper. Okay, nogle edderkopper. Så ryger han ned og op og sidder fast i loftet, ikke også? Dammit, det gjorde han ikke. Hvorfor er han så tung? Der kunne han have siddet fast der. Dammit, der kunne han have siddet fast i loftet der, mand! Sådan nu. Wow, vi har så meget... Okay, så nu sidder han fast i loftet. Så gjorde vi en lille smule skade. Ved du, at vi er nødt til at starte den her helt forfra. Hvis det her skal have en chance, så er vi nødt til at starte helt forfra herinde. Det er... ceiling. Gone. Den der. Dem der er gone. Okay, så vi er først nødt til at få ham til at sidde fast i loftet. Hvis han har faldet ned her, hvordan ser det ud? Så rører han op der. Okay, det er skønt. Så skal han have edderkopper, som gør, at han bliver siddende op. Ikke også? Sådan han er. 6 edderkopper, tror jeg det nok. 7 edderkopper. Vi prøver. Ås. For bliver han ikke... Okay, så bliver han siddende derovre. Men så bliver spist i skridtet helt vildt. Det gør selvfølgelig en alder. Det, altså, hvis han bliver siddende... Hvis vi nu antager, at han ryger derovre og sidder fast igen. Så tror jeg, det er meget fornuftigt. Så sætter vi nogle af dem her. Det er... Jeg skal komme efter med dem her, mand. De her, de gør sygt meget skade, hvis... ikke der. Hvis han ender med at sidde fast over nu, så gør vi naller på ham. Så gør vi sygt naller på ham. Lad os lige prøve at se, om den gør det samme. Gør den så meget, ikke? Det gør den så meget overhovedet ikke. Nu ender han med at sidde fast derovre i stedet for. Hvor jeg hader det her. Skal du sidde fast i loft? Vi kan også bare skade på ham der, men det er selvfølgelig fint. Du skal sidde fast op i loftet. Er du ikke sød at gøre det, Frederik? Han ryger overhovedet ikke op i loftet. Han kunne ikke ryge længere væk end loftet. Okay, hvad har han i det? Hvad nu flytter den her, i stedet for at gøre til sådan en der? Vi så ryger ned på den her, over den her, som skyder ham direkte op i loftet. Herover i det her hjørne. Tror ikke, det er det? Er det, der kommer til at ske nu? Det var så tæt på. It was so close, and yet so far. So close, and yet so far. God damn it, det er svært det her. Det er blevet sygt svært, at jo længere i spillet vi nåede her. Vi har forløst nogle challenges. Det er selvfølgelig fint nok. Jeg tror, vi er nødt til at... Back to basics. Walls. Center. Back to basics. Vi er nødt til at koncentrere os om den, vi var tæt på før. Nemlig Explosion Therapy. Den var vi trods alt rimelig tæt på. Lad os fokusere på den. Okay, kan I se det? Det her kommer til at virke. Frederik. Det der kommer til at virke super. Sådan der. Indtil videre går det okay. Indtil videre går det overraskende godt. Så skal du sidde fast der. Ja, okay. Vi er helt bestemt ikke afvist, at vi laver den her gang. Den er også god. Det er. Hvis vi kan få det over i den anden ende her, så kunne det være skønt, fordi der er masser af stof herovre. Der er masser af stof over i den anden ende. Han skal nok komme derover.
Ikke også spil? Ikke også? Åh nej. Sådan. Åh nej. Han ender med at ryge dernede, gør han ikke? Sådan. Okay, vi skal bare have ham derovre. Nej! Ej, hvor er det dumt. Jeg tror stadig på den her. Jeg tror stadig på den her taktik. Så jeg tror stadig på, at det er den rigtige måde at gøre det på. Sådan der. God start. God start. God start. Sådan, lidt over den anden side også. Det er godt, det der. Ja, ja. Jeg tror, vi gør det nu. Jeg kan næsten ikke forestille mig, at vi ikke gør det nu. Kan I forestille jer, at vi ikke kommer til at gøre det? Den her gang er den der. Den her gang er den der. Det er vi alle sammen enige om. Alle, der har set det her ske, kan se, at det er nu. Vi gjorde det. Der var den. Der var den. Jeg vidste, planen holdt. Vi skulle bare have nok tid. Den skulle bare have nok forsøg. Så vi gjorde det. Alright. Alright. Okay. Hvad har vi fået nu? Vi har fået en, der hedder Do Damage with the Pitchfork. Goblin, Saw, Axe, Hay, Mace, Wheel and Guillotine in one round. Wow. Oh, nej. Det er meget stof. Oh, nej. Okay, sensor. Gone. Så vi skal gøre skade med en mace i hvert fald. Okay, mace window. Here we go. D'er. Pitchfork. Ikke noget problem. Vi sætter en D'er. Så fjerner vi dig. Og vi fjerner også lige dig, fordi vi skal også have plads til et wheel. D'er. Åh nej, der er helt vildt meget, der skal gøre skade den her gang. Mace. Okay, så vi skal også have sauce. Åh nej. Jeg tror ikke, det bliver svært det her. Der er bare rigtig, rigtig mange ting, der skal gøre skade. Og guillotine skal vi også have. Åh, godt. Kan vi sætte den på hovedet? Vi kan sætte guillotinerne på hovedet. Det giver ikke nogen mening, men det kan vi. Han har gjort det. Der kan ikke være, det kan være, hvis vi lige flytter dig derned. Guillotine. Der. Okay, så har vi det, ikke? Goblin, vi mangler gobliner. Vi mangler goblins, man. Ikke noget problem. Masser af goblins. Sådan. Kommer vi til at gøre det, tror jeg. Jeg tror, vi kommer til at gøre det. Jeg kan næsten ikke forestille mig, at vi ikke gør det. Kan I det? Altså, guillotinerne er det eneste, jeg sådan kan... Der var pitchforken. Guillotinerne er det eneste, jeg kan forestille mig, måske kunne blive et problem. Fordi de er sådan lidt spredt, ikke? Hvad mindre han kryger guillotinen herop nu. What? Hvorfor gjorde han ikke det? Vi mangler kun guillotinen nu, tror jeg. Det er løgn, det der. Sådan. Nej, jeg tror, det var ham. Okay, guillotine. Er du sød at gøre skade? Okay, der er guillotine. Hvad mangler vi? Vi mangler hø. Vi har ikke nogen. Vi mangler hø. Der skal også være hø. Okay, fair nok. Ved du hvad, vi gjorde det ellers. Der skal bare også være hø. Den koster 300. Det er vi ikke råd til. Flytter dig. Sådan. Og sætter den med hø der. Og så gør vi det. Alle sammen, I kan godt være klar. I kan godt gøre klar til at klappe i hænderne. Fordi den her gang gør vi det. Det er uden tvivl bombesikkert. Without doubt bomb sure. Det er stensikkert. Vi skal have gemt det der hø der på en eller anden måde. Og så ryge igennem det der hø på en eller anden måde. Dammit. Ja. Ej, jeg var sikker på, at den ville ramme den der. What? Nej. Okay, vi har ændret den en lille smule. Og nu kommer det til at gå super godt. Nu kommer det til at gå super godt. Det er vi alle sammen enige om. Prøv bare at se her. Hø, skade, check. Yes, sir. Bum, bum, bum. Ikke noget problem. Vi kan skrue tiden op, fordi det her kommer til at gå. Det her kommer til at gå fint. Vi mangler bare en guillotine, i hvert fald, ikke? Pitchforken har heller ikke gjort skade. Der er guillotinen, og det er skønt. Vi mangler stadig pitchforken. Crap, det kan godt være, at den bliver svær. Åh nej, det kan godt være, at pitchforken bliver svær. Det er kun den, vi mangler. Der var pitchforken! Den ramte ikke! Okay, hvor kan han ryge hen, så bliver ramt af pitchforken? Den kan kun være... Der var den. Den gør den nu. Sådan, der er pitchforken. Hvad mangler vi nu? Hvad er det, vi mangler nu? Goblin, saw. Jeg kan ikke se, hvad det er, vi mangler. Mace, wheel, guilty. Vi har det hele. Pitchfork, check. Goblin, check. Saw, check. Axe, check. Hay, check. Mace, check. Wheel, check. Guilty, check. Hvad er det, vi mangler at gøre skade med her? Jeg kan ikke se det for mig. Jeg kan ikke se, hvad der er, vi har manglet her, så vi gør det. Vi kører bare igen. Vi har alle tingene. Har vi? Der er saven. Vi rammer saven der, ikke?
skal I se, der var først ramt sav D'er. Sådan den der. Der var pitchforken. Guillotine. Sådan. Så jeg aner ikke, hvad der var, der gik af før. Men vi gjorde det den her gang. Vi gjorde det den her gang. Og ved du hvad? Det var easy peasy og lemon squeezy. Prøv at se, vi mangler kun at unlock 3 våben nu. Hvis du synes, vi lige skal gøre Happy Room færdig, så vil vi så simpelthen være tryk på like-knappen. Og en kommentar lige nu, der vil også være lækker. Tusind tak, fordi du var med. Jeg håber, I vil meget. Vi ses i næste video.